Den operative specialenhed OSA skal i dag ud og ransage en lejlighed i Sydhavnen. I dag der skal vi ud og foretage en ransagning. Vi har indhentet en kendelse, fordi vi mistænker en person for at opbevare og sælge narkotika. Vi skal ud og tage bestik i situationen. Når vi kommer ud til stedet, så skal vi først og fremmest finde ud af, om vedkommende han er hjemme. Vi er meget fokuseret på, i hvert fald, at vi skal have den mistænkte sammen med det, så vi har noget, vi kan kæde sammen. Inden OSA trænger ind i lejligheden, skal de sikre sig, at beboeren er hjemme. Hvis nu vi finder en masse stof, men vi ikke har en anholdt, så får vi større vanskeligheder med at få sagen i hus senere. Primært vil være at sende en spejder, en forpost, så at sige, i opgangen, og på den måde finde ud af, om der er noget aktivitet i lejligheden. Det er bare generelle observationer, hvor vi ligesom siger, i dag er det nu, eller så venter vi. Der kommer sådan en melding over radioen fra en af mine kollegaer om, at han er overbevist om, at der ikke er aktivitet i lejligheden. Og hvis ikke der er nogen hjemme, jamen så vil vi gemme sagen til et senere tidspunkt, måske senere på aftenen faktisk bare. Så vi kører derfra igen. Jamen, vi når at køre cirka 500 meter væk, og så kommer der en bil kørende imod os, og der får vi øje på den mistænkte, som sidder lige foran os i en bil. Så vi laver en hurtig uvending og kører retur. Vi følger den mistænkte ned på adressen, og han parkerer cirka 50 meter fra sin bopæl. Så har vi jo en ny situation. Da vi så ankommer til adressen, så sørger vi for at pakke ham ind, så at sige, således at vi undgår, at han får mulighed for at løbe derfra. Og det gør vi, fordi at, det er vores mulighed for at sikre hans tilstedeværelse med et overraskelsesmoment. Og hvis vi lod ham gå op til lejligheden først, jamen, så er vi jo i en situation, hvor vi skal til at ind ad en dør, og den kan være låst, og så ved vi aldrig, hvad der sker. OSA anholder den mistænkte sælger. Nu skal de ind i hans lejlighed. Vi skal spille hele lejligheden op, eller hvordan er det? Eller har du det gemt så godt, eller hvad der? Det er gemt, så vi kommer til at finde det. I det, vi tager fat i ham, og vi sigter ham for overtrædelse af lov med forsidende stoffer, og der giver vi ham også meldingen, at vi skal op i hans lejlighed. Og der slukker lyset sådan i øjnene på ham. Han kan godt se, at nu er løbet kørt, og vi har en idé om, at der kunne ligge noget stort op i den her lejlighed. Jeg har en rensningskendelse. Vil du have noget? Ja. Skal du have noget rigtigt? Nej. Vil du læse kendelse? Skal du have viden til stede under rensningen? Der ligger lidt kast her. Er det opladning eller ketamin? Vi sender det ind til testen, sådan nogle ting. Ja, det er okay. Der er meget... Vi taler bare sammen. Vi håber egentlig bare, at du vil give os et præg i den rigtige retning, fordi vi ved godt, at vi har ramt rigtigt. Du er anholdt. Vi er her lige nu. Vi ved, at vi har ramt rigtigt. Vi ved, at du skal i dommervagten. Vi ved, at du ryger i fængsel i morgen. Jeg er rolig. Jeg taler stille og roligt. Så længe vi bare holder den på det i hvert fald, ikke? Under ransagningen er Lav hele tiden i dialog med den mistænkte narkosælger. Har du nogen våben, ikke? Jeg har kun den sorte kniv, der ligger på bordet. Er det? Ja, det er det. Det er du helt sikker på. 100%. Det er spidt lejlighed, ja. 100%. Men det kommer også. Det gør vi jo også. Ja, det kunne jeg godt. Det gør bare godt. Altså, man kan sige, jeg vil bare ikke... Nej, selvfølgelig. Vi åbner alle skænden. Så vil jeg bare helst ikke røre ved en pistol derinde. Jeg forstår, men der er ikke nogen. Okay. Altså, vi går egentlig til rensagningen med et åbent sind. Vi har en mistanke om, at der ligger narkotika derop, så det er selvfølgelig narkotika, vi kommer efter. Men ofte ser vi også større pengebeløb. Vi ser våben. Det er en industri, hvor kontanter, narkotika og våben, de følges ad. Og hvis man færdes i det miljø, jamen, så er der en risiko. Altså normalt, når vi kommer ud til en rensagning, så forventer vi, at der er nogen, der har gjort noget ud af at gemme det for os. Det vi så bliver mødt af, når vi kommer ind i den her lejlighed, det er, at der er narkotika overalt. Der er narkotika på spisebordet, der er narkotika på sofabordet, ligger i sofaen, det ligger i kasser, det ligger
I køkkenet, i køkkenskabe, der, altså, der er narkotika overalt. Så åbner man en kagedås eller sådan en kagebakke indtil fra Føtex, så er der stof der. Så åbner du fryser, så er der noget der. Så er der noget under sengen i en kasse, så er der herinde, så er der overalt. Hvordan fanden kan du holde styr på det? Jeg bare kører mig. Når nu vi foretager rensning og vi leder efter narkotika, så gør vi tit brug af nogle samarbejdspartnere, og narkohundene er en af dem. Vi skal prøve at skrive hund. Jo, den er på. De er gode til at finde skjulesteder. Deres næser kan jo dufte rigtig, rigtig mange gange bedre end menneskers, og derfor har de mulighed for at måske kunne dufte sig til et spor gemt, hvor vi ikke kan lede, eller i hvert fald ikke med det blotte øje har en indikation, at der ligger noget. OSA finder store mængde stoffer, der ligger frit fremme overalt i lejligheden. Plus, vi har besluttet ikke at rense med hund heroppe, der ligger så meget rundt omkring. Har du set billeder op på lejligheden? Nej. Hold da kæft. Jesus Christ. Umiddelbart har vi fundet relativt meget narkotika derop. Mere end hvad vi selv havde forventet. Der er også fundet nogle penge derop. Så jeg var nede og finde nogle sporsikringsmaterialer, så vi kan få sporsikret vores fund op. Ja, vi sørger egentlig bare for at være lidt effektive, nu vi er herude på stedet, fordi vi ved også, at det selv trækker lidt opmærksomhed fra nabolaget, og der er nogle nysgerrige drenge, der gerne vil se, hvad det er, vi laver. Tak. Er noget, vi skal være opmærksom på her nu? Ikke andet end at lade være med at træde i alt det stof. Han tror, der er nok mellem 5 og 10 kilo. Hvor meget ligger der derinde? Fordi at... Der er sindssygt meget heroppe i den her lejlighed. Vi skal bruge sådan nogle kæmpe DNA-sække. Vi skal bare bruge 10 store i hvert fald. Du kan se, at vi smiler. Det er jo fordi, at... Altså, vi har fundet det. Det er noget råd for dig. Det er 10 år i skyggen. De ting, vi beslaglægger derude, altså vores koster, dem tager vi jo med ind på politistationen. Så skal vi have dem sikret af hensyn til DNA, fingeraftryk. Vi skal behandle de der spor med stor professionalisme. Det skal vi, fordi at så kommer vores bevis også til at holde i retten. Det er ikke kun stofferne, der er interessant for OSA. På nogle kasser finder de en adresse i Nordvest, der kan lede dem i retning af en anden mulig narkosælger. Du skal videre og rense et andet sted også her bagefter. Okay. Følger det her. Hvad er dealen? Modtager han pakken, når du kommer hen til ham? Er det jo påfaldende, det her, ikke? Men det virker mærkeligt, ikke? Der er de her pakker, og der er stof i alle sammen, og det ligner, at det er den måde, du kører din tur på. Ja, det er klart. Det er jo klart. Den anholdte tager vi med ud fra lejligheden. Han bliver kørt en tur ind på politistationen inde på Halmtorvet. Du har været eksemplarisk. En anholdt. Det er vi glade for. Ja. Men det er sgu også meget. Ja, ikke? Men vi prøver jo at tale til hinanden som mennesker. Ja. Selvom ja, vi står i der sin situation lige nu, ikke? Ja. Det, der kommer til at ske nu. Ja. Du kommer ind. Der er en vagthavende. Du får håndjernen af. Du kommer til at lige tømme dine lommer for de små ting, der er, hvis der stadig er noget. Så kommer du ind i en distinktion og sidder lidt. Og så kommer vi ind og laver en afhøring af dig. Og så kommer du ud til Vester. Du skal overnatte, og så er dommervagten i morgen. Okay. Okay? Yes. Okay, godt. Okay. Så er noget medicin til daglig? Nej. Okay. Er nogen, der skal vide, du er? Nogen, der skal ringe til? Nej. Okay. Kan jeg ikke få det til at smide? Ja, inden du gør det, så tager vi lige et billede her, hvor vi lige har den der. Vi skal bare lige have billede til sagen. Kan du vende tiden til? Fint. Stil du skoen her udenfor. Yes, så kommer du lige ind, så færdiggør vi lige. Det er altid svært at opgøre, hvor meget vi finder ude på stedet, før man har lavet en kontrolvejning. Og det skal jo sikres, og det tager tid, men vi er oppe i flere kilo narkotika, og vi er oppe i rigtig mange penge. Vi finder kokain ude på stedet. Kokain, der skiller lov med officerende stoffer og straffeloven ved 25 gram. Og her der er vi oppe i altså flere kilo narkotika, så vi er klart oppe i en straffelovsovertrædelse. Og der er der altid fængselsstraf med i.